Det kan være en stor udfordring at være forældre til børn med særlige behov, uanset om det er fysiske eller mentale udfordringer. Det har psykologen Line Fiel mærket på egen krop som mor til 2 drenge med diagnoser. Og nu har hun skrevet en bog, der skal hjælpe andre forældre i samme situation. Og nu kan jeg sige god aften og velkommen til dig, Line Fiel. Du er psykolog, du har arbejdet i børnepsykiatrien i mange år, og du udreder faktisk også børn med diagnoser. Og så har du altså 2 sønner, en med autisme og en med ADD. Hvad var det for noget, I kæmpede med derhjemme? Vi kæmpede med høje stressniveauer, vi kæmpede med daglige nedsmeltninger, vi kæmpede med indsovningsvanskeligheder, at børnene kom op og toppes, at jeg ikke kunne forudsige, hvornår tingene skete, at jeg ikke kunne foregribe raserianfald, og samtidig skulle jeg holde til det hele dagen, hele ugen. Der var sket et brud med børnenes far lige et par år efter vanskelighederne begyndte, der gjorde, at jeg var alenemor med det hele. Jeg følte mig ensom, og det var også svært, at jeg ikke kunne få mine børn i bedre trivsel. Og nu har du så skrevet den her bog, Pyha, det er hårdt at være forældre. Hvad vil du gerne med den? Jeg vil gerne sådan kunne legitimisere lidt den følelse af ensomhed, den følelse af at ikke kunne slå til, at det faktisk er helt normale reaktioner på en situation, hvor man er for hårdt presset. Men hvis man er så hårdt presset, som du også beskriver her, har man så overhovedet overskud til at læse en bog? Jeg har forsøgt at gøre bogen så kort som muligt, så handleorienteret som muligt. Der er små øvelser, man kan lave for at ændre små ting i ens måde at tænke om sig selv på, så man kan være mere omsorgsfuld over for sig selv, så man kan lære teknikker til at stresse af, så man kan få sig selv ned i ro, så man har et roligt nervesystem. Det er meget vigtigt for ikke at optrappe situationerne, sådan så man kan føle, at man slår til på en helt anden måde. Du har jo en lang baggrund inden for børnepsykiatri. Du har 2 børn med diagnoser. Nu har du også skrevet den bog her. Hvis du skulle give et godt råd til forældre, der sidder derude og synes, det kan være mega svært at være forældre, uanset om ens børn har diagnoser eller ej, hvad skulle det så være? Det skulle være at kunne rose sig selv, for man gør en god indsats. Tænke over, hvad kan man? Hvad er ens handlemuligheder? Og så finde til ro med, at man ikke kan gøre det allermest optimale. Man kan ikke være forældre 200%. Man bliver nødt til at slappe lidt af og hvile i, at man gør det bedste, og man er en god nok forælder. Det tror jeg, vi er mange, der godt kunne bruge. Line Fiel, du skal have 1000 tak, fordi du var med her.